I den her uge, der skal vi i gang med et nyt hæfte. Vi skal i gang med det tredje hæfte, hvor vi skal kigge på energi, og senere skal vi gå i dybden med noget olie. Og i den her uge 9, eller 9. ugeopgave, uge, jeg ved ikke, hvordan jeg skal sige det, der starter vi med hæftet side 1-7, og I kan finde et par andre videoer, hvor jeg kan forklare her på det her link. Det jeg gerne vil have, I gør i den her uge, I kan selvfølgelig gå ind i hæftet, og det kan godt være, at der er nogle lidt andre spørgsmål, men det jeg overordnet gerne vil have, I gør i den her uge, det er, jeg vil gerne have, I fortæller mig, hvor den energi, vi bruger i dag, hvor den kommer fra. Jeg vil gerne have, I ved, hvad CO2-neutral betyder. Og så er der en hel masse af de her fornybare, ikke fornybare energikilder, jeg godt vil have, I kigger lidt nærmere på. Og I må sådan set gerne fortælle mig både fordele og ulemper, men vi skal i hvert fald igennem alle de forskellige energityper, som jeg gennemgår i filmen. Og det sidste, I skal, det er, at I skal kigge på kulstofkredsløbet. Og det har jeg også lavet en lille film, hvor jeg gennemgår kulstofkredsløbet. Så der skulle gerne være noget materiale, og ellers så er der også bogen som kilde, og I er altid velkommen til at bruge internettet. God fornøjelse!